Velkommen til FDF Grenaa. Hos FDF Grenaa elsker vi legeglade børn, naturliv og fede oplevelser. Vi lærer om kristendommen, vi laver bål, bygger med reb og rafter, udfordrer os selv og udfolder os kreativt. Hos FDF Grenaa har vi et fantastisk sammenhold. Vi har plads til alle, og især dig. Hos FDF tror vi på, at leg gør os til mennesker og skaber læring. Vi har derfor meget fokus på leg og det sammenhold, det giver os. Hos FDF Grenaa fylder musikken rigtig meget. Vi synger blandt andet sange sammen omkring bål. Gerne med en guitar eller et klaver. Vores orkester spiller til en masse koncerter i løbet af året, og her er plads til alle, uanset hvor god man er til musik. I FDF Grenaa vil vi gerne give dig et ståsted at møde verden fra. Så hvis du mangler et sted, hvor du kan være 100% dig selv, et sted for nye venskaber, tæt sammenhold og store oplevelser, så er FDF Grenaa stedet for dig. Mit navn er Jette, jeg er kredsleder. Jeg håber vi ses hos FDF Grenaa.